Ja, og det er Sebastian, hvor Hit Me With Your Best Shot, som laver fejl med det samme. Og jeg skal lige sige, det er om på medium. Jeg har bare så lyst til at træde af, mand. Eller skal jeg lige tage Mr. Modder 100% eller noget? Ja, det vil jeg gerne Ja, se. på ekspert. Ja, det kan jeg godt. Ej. Nå ja, i din drømme måske. Hold kæft, der var 2 røde, mand. Er du sindssyg? Det skulle da, er det ikke 500 det der? Ja. Hvad? Så langt har jeg aldrig kommet fra. Har du øvet dig før, Sebastian? Tobias, please. Vil du ikke nok gå til mig? Der er ikke mere bånd nu. Jamen, så lav en ny en. Fordi den lagger. Give me Winnie. Hit me with your best Ikke shot. engang hvordan var op det? til. Er det en Nokia? Ja. Nej, det er samme. Og min kan ikke lyde at optage, mand. Det var hurtigt, hva'? Nej. Den skal sådan... Kom nu. Det har den da også. Er du dum? Okay, Hit Me With Your Best Shot på medium, og det er Sebastian. Er det en ny film? With Slash. Og nu... Ja, du slash just. Hold kæft. Nej, nu kan man... Eller man kan ikke se noderne nu, mand. Sebastian, man kan ikke se det. Jeg skulle lige klø mig. Nu kan man godt. Tobias, lad være at filme. Nej. Det hjælper også meget. Da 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 dang. Dang dang. Dang dang. Da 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 da. With your best shot. Jakob, vil du ikke nok lade være?